Mange? Ja, det tror jeg nok. Jeg var ved at købe knoglen igen. Okay. For at ringe og sige, hvad... Men det der med, at jeg sagde, at vi skal sidde og spille noget, ikke? Det skal vi ikke rigtigt. Der kommer fodbold kl. 2. Der bliver vist problemer også Lyngby-kampen. Hvem spiller? Lyngby Horsens. Okay. Nå, så skal vi ikke sidde og spille sådan ærgerligt. Ja, det er lige tæt ikke. Hvad har du lånt den der? Har du set den? Hvad laver du, Rasmus? Et chok, mand.